Unnumut, qidanarfingisimasa tinnut tikilluakuttoritsi. Hjertelig velkommen til en spændende aften, som vi også har glædet os til. Ukiorpassuarni, nanukkunni, nipilersortaqarluni, aama erinarsortaqarluni kiisami, ataavissuaq, saqqummersittivok namminerluni. Tassanilu aama katersorsimavai, nipilersoqatini, Sverigemersut, Islandimersut, aammalu savanimmiunersut. Unnumu aama, pissanganarluni pisoqalaassoq. I mange år har han spillet med Nanook og har sunget, og det er første gang, han udgiver sin første soloalbum. Og han har så selv samlet sin band fra Island, Sverige og Færøerne. Og der sker lidt overraskelser undervejs her i aften. Der var amma, der blev sagt godt, så rundt amma går fisse var godt, der sagde bud, naba, ammadu, Blue Water. Vi skal selvfølgelig også takke vores sponsorer, som er Naba og Blue Water. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig god aften. Nu er det sagt næste sinik af Magisab Basi. De kan slå korrekt til. Bød varm. Velkommen til F. I sang moon, I sang moon, I sang moon sa kalusupungan inunami misigiseka tu saksi kususugi. Essersu ti duro karutuang na kasinasun kisimi I sang moon, I sang moon, I sang moon sa kalusupunga namina misisutikun nudari osunga. Damatami ayong isusok pupiwakatigo Kamanakpiami narusabun Dekutuamadya I sang moon, I sang moon, I sang moon sa kalusupunga inunami misiseka tu saksi kususugi. Emina kayo misutikun nudari osunga. Nemina kayo misutikun nudari osunga. Brianna, tusind tak.
Den her koncert har jeg glædet mig rigtig meget til. Vi spillede Asiat i forgårs. Det gik rigtig godt. Lidt nervøse, men det gik. Ikke, drenge? Og hvordan har I det? Jeg er så glad for at se jer alle sammen. Ja. Yes, du klæder du er sabbo at rapport Sudi Inusokigabit. Næste sang hedder Sudi Inusokigabit, fordi vi stadigvæk er unge. Teksten handler om, at ja, alt det vi propper i os, alt de unge propper i sig i hovedet. Medierne, aviser, Facebook, ligesom mig. Så det er det, sangen handler om. Ja, dreng. Ja, god nok. Tusind tak. Der er nogle nerver, der lige skal på plads, kan man mærke. Ja. Ja, som I nok ved så, eller har hørt, så har jeg været undervejs i 4 år med det her pladeværk. Så det er stort for mig at spille her i dag. Kæmpestort. Familien og Nanook sidder her også i aften, og det er helt underligt at bytte rundt her. Hvis nogen skulle være i tvivl, så er jeg ikke Christian. Det er Allan Guds, fordi den første sang, jeg spillede, den hedder Allan Guds. Og Allan Guds, så han har selv fundet på den. Det er Allan her. Næste sang, vi spiller, det hedder Tibai Tunnet i sin næ. Tiaki
Kisiani duma miorara dunisu. Tibatunat isini nuenna na kuling isa nu isitara. Nagusutsiru matini maritari ogiruni nu natuvo. Siawati uramanyana sumi ikiotigo nuenna sumi inura silugo. Anoi nigeratto solo allerin nikisumagatto. Kuyesu tisara irinun laku imanangira. Siaguati ora mañana sumi ikiotigo nuenna sumi inura silugo. Damari sigarugu una mithana simasa. Kisieni duma miorara dunisu. Så tusind tak. Nå, skål i vand. Yes, som jeg nok har bemærket, så har jeg et fantastisk band bag ved mig. Allan Tausen fra Færøerne og halv grønlander. Så har vi Høgsnæ Lisberg på trommer. Og Michael Black på bas. Næste sang, vi skal spille, det var faktisk ikke meningen, at jeg skulle have den med på pladen, men den var så glad, så jeg tænkte, den er sådan lidt cowboyagtig. Så den skal jeg sgu med, altså. Det er sådan livsglæder, spreder.
Så du nivsinek. Okariaktu sivo, okarutua isumakakto. Nuenner sumittu, tunniu serusuttuni. Nerung irisiu, bisaria kaksitisu. Qimesumini, tusarusunna pingalami. Simana ayungin namin. Narong irasi sunni unera. Para pam pam. Una erina asesino tunniugu. Imaginaso inunaridasengo sika. Teguraria kanina pasavipia. Inger selvsa tatigi nana basusa. God nok. Tusind tak. Der var lidt cowboy i den. Godt. Næste sang, jeg skal spille, den er lidt hård i dag, men det er en sang, jeg har dedikeret til en god ven, som jeg har mistet i januar måned. Og jeg ved, at familien sidder her i dag, og mange kender ham. Så det er en sang, som jeg gerne vil dele med min bror, som kommer op og synger sammen med mig. Det der med at være brødre, det betyder rigtig meget. Det ved jeg også, det gjorde for Simon. Så den her sang, det var en af de første, han hørte, som ikke var kommet ud endnu, som hedder Gadashinangisak. Så den dedikerer jeg til ham.
Bisutiku Dekuti Tini Gutsu Ramanga Bisumi Bidiupara Nunarabi Sudusu Inuni Asunga Asa Nerasinana Yopunga Christian Brønner. Ja, jeg begynder at snakke lidt færøsk og islandsk og alt muligt. Nu snakker jeg sådan lidt mærkeligt dansk. Sådan. Vi har haft det så godt sammen med de her. Det er så fedt. Det er som om, vi har været bedste venner i mange år, så det er dejligt. Ja, tak. Ja, den her næste sang, det er en af mine, en af mine største for mig, at skrive sådan en sang til sin største idol. Siden jeg var lille, så har vi har alle sammen hørt hans sange. De er jo helt fantastiske. Så dengang jeg skrev sangen, det var midt om natten. Det var ikke Kim Larsen, men det var midt om natten. Der skulle jeg finde en stemning, der passede til ham. Og det var perfekt stemning. Jeg var lige kommet hjem fra byen, og alt var bare helt stille. Så jeg kom ind i mit studie og indspillede den her sang. Og tænkte, den kunne passe ret godt til ham. Så jeg vil gerne byde velkommen til Ole Christiansen. Barbo bine harisua Ein sua du me Unem misser Boa vedai
Kunusuitu luni ham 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 Dani adofui Mana mudunara kusafuri Anirangana takusayu afuni Imitinu lupisuti tua sudah Inunang miyaku sagane imanang itu si maso Ino iya cicing lu sungi udah si maso usok mana cikilungo Darling, I don't feel Mana mudunara kusafuri Anirangana takusayu afuni Imitinu lupisuti tua sudah Sua, I know sua to me. Unemisha, boy, dying, see me. Kunusuitu luni. Mana mudunara kusafuri Anirangana takusayu afuni Imitinu lupisuti tua sudah Inunang miyaku sagane imanang itu si maso Ino iya cicinu sumi udah si maso usok mana cikilungo
Ole Christiansen. Pikkunak. Uen. Yes. Kan det dog til dig, sanger? Ja. Ima dog. Stidiga siviso som ujannerserne kuara. 70 sekunder. Nu er natorisekka Neil Young. Johnny Cash kuju tamakku 70 sekunder. Der var alt det der nu der er jo sådan en afsukkama. Der er man under tullingut siuasekka. Johnny Cash op der slog så det er en god. Den næste sang, jeg har mange år prøvet at finde ud af, hvilken stil jeg vil have, men det var 70'erne, der ramte mit hjerte. Det var Neil Young og Johnny Cash, som er mine største favoritter. Så næste sang kan godt minde lidt om Johnny Cash, fordi han er min største idol. Han er så sej. See you, Isaac. Kassersi siso mariniaro Irikaya sarama flasun bingaru taqassuaqisun Uagutin nuriri sannatidun atussababu
Yeah, lidt rock er godt. Ikke, drenge? Næste sang også. Jeg synes, jeg siger næste sang hele tiden. Men det er det jo. Den har jeg skrevet til en rigtig god ven. Og det er sidste sang for i aften. Så sangen her, den er... jeg kan næsten ikke snakke. Jeg synes, det er meget rørende for mig i aften. Jeg har kendt den her mand i meget, mange år. Har turneret med ham. Har sovet med ham. Endda nøgen nogle gange. Men vi gør ikke noget. Og det kan jeg sagtens sige i aften, fordi jeg kender jer næsten alle sammen i aften. Angel, han sidder lige foran mig her. Og han er multimand. Og jeg følte, jeg skulle skrive en sang til ham. Jeg har set mange op- og nedture med ham, som ingen andre har set. Så den her sang, betyder rigtig meget for mig. Og jeg tror også, den betyder rigtig meget for Angel. Hinderik, det er ikke bare en figur, man gør. Hinderik, det kræver mange kræfter. Børnenes største idol, ikke? Angel Hinderik. Så jeg ved i hvert fald, at Angel, han er meget, meget spændt på den her sang. Det er fandme også. Undskyld, jeg bander, men det er fandme. Suderududana bersama kami Neriunak tu sapo Kinapadu Kinerasyoni Inumari sulunidu Inuvo Inuparanera Anerduso Binane kasuni Bingavi sopo Ni basusa Kina susa Dokte sisi manak duso Bingau teratumi Gamma Kanane sariu Iduanito nesariu Inu paranera Ener duso Binane kasuni Binga bisopo Umat bui onago Aku tisuma Narom ni jararu isu Mani bunga irinu
nu Grønner, så tusind tak for i aften. Det har været helt fantastisk. Tusind tak. Ja, selvfølgelig. Vi har da forberedt en ekstra sang. 2, oha. Næste sang, jeg skal spille, den er ikke udgivet nu. Det er en sang om børn i Grønland. Jeg har arbejdet lidt med nanobørnene, og kan se, at der er brug for en masse hjælp stadigvæk. Ikke kun nanobørn, men også andre steder og andre organisationer. Så den her sang, den handler meget om dem. Også at turnere for børn med Hinnarik. Der har jeg kunne se, at hvor meget det betyder for os i Grønland og fremtiden. Godt. Det er det, jeg skal til at spille nu. Er I klar? Nu kiparu yusui da tosui idu aku dava uangnya isini pingaru da idu aku dapat sepi semiguna uyaturu idu aku davo senina tunisina su bisari akapo da persito da in origine ni che sarasi biaso sarà in te ora un negudo un mariner bigi vapu ai tossu artigo persito da in origine ni che sarasi biaso sarà in te me secco Og nu går der over i swap. Tusind tak for i aften. Det har været helt fantastiske.
Tusind tak, fordi I er kommet på en dag kukkasse. I som har ret dårligt show og løb. Meget, meget vigtigt for mig. Tak for i aften. Skal vi lige have en selfie? Det skal man jo have. Hvem tænder for Gaduak her? Jeg synes, bandet skal være med. Det skal ikke altid være mig alene jo.